Får du ikke noget at gøre? Til skræk og advarsel. Ja. Det skal man ikke gøre. Åh oh ja, det var den der. Det er den der, ja. Nu, jeg har jo talt for mange af dig, at det koster 8 kroner stykket. Der var sgu ingen kommentar der. Det er sgu en af de få gange, man oplevede, at han lige blev mundlam. Han blev da ikke rejst af det der minikøret der. Han blev aldrig gjort det. Så kan han ikke blive større, hva'? Nu vil vi se. Det var ham, der solgte lak. Ja, det er Peter. Så jeg havde i hvert fald den ikke. Der var lige der ude af, at sidste år, der kunne vi lade stå.